Hej og velkommen til Simple One. Her er et 18-tommer Trash Crash fra Anatolians Jazz Collection, eller JC's. Det er et følelsesmæssigt tungt 18-tommer på 1398 gram. Der har serienummer, der hedder A90209. Og de her Trash Crashes er udsat for nogle ret voldsomme hammermærker. Jeg ved ikke, om du kan se, men der sidder 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 stykker. 6 på den her. Afhænger lidt af diameteren. Nu er det kun 18 tommer. Men nogle hammermærker, der trasher begge noget ret voldsomt op, så det får det her så nærmest grældespandslås-agtige klangunivers. Bækkenet er semidrejet på begge sider, altså rillet ned her. Og lad os lige prøve at høre. Det er et bækken, som føles luftigt, men samtidig også, jeg vil sige, det her har lidt mere fasthed i fornemmelsen, end Trash Crashes tit har, som kan være meget sådan, nærmest flaprende at slå på. Der er lidt mere hold i det her. Jeg tager lige en tur på overfladen, så vi lige kan prøve at høre, hvordan det reagerer der. Altså, jeg er lige ved at sige, at vi overhav en form for et 18-tommer light ride. Lad os prøve lige at ride lidt på det. Det synes jeg sagtens, det kan bruges til faktisk. Selvfølgelig afhængig af, hvor meget definition, men som et ikke et primært ride selvfølgelig, men et bækken, man kan smide ind og sige, det kan jeg også ride på, hvis jeg bruger for det. Ingen problem her. Du kan købe præcis det her ride, eller Trash Crash, det faktisk er. Trash Crash / Trash Ride, lad os kalde det. Kan du købe på Simple One, og her kommer en demo af det.